Når man hører ordet lobbyisme, tænker man oftest på store virksomheder, der i hemmelighed lokker vores politikere med penge, for at de til gengæld skal stemme på en bestemt måde. Det er dog for enkelt bare at forstå lobbyisme som en semigrupp adfærd, der langsomt nedbryder vores demokrati. Man er nødt til at skelne imellem, om lobbyisterne kommer fra virksomheder og NGO'er, eller om de er privatpersoner, om de påvirker politikere på lokalt eller nationalt plan, og om det de primært tilbyder er viden eller penge. En lobbyist kan eksempelvis både være en læge, der privat advarer folketingspolitikerne om, at bekæmpelsen af en særlig sygdom bliver underprioriteret. Det kan også være formanden for den lokale fodboldklub, som går op på rådhuset for at bede om nye kunstgræsbaner. Endelig kan det eksempelvis også være en fagforening eller landbrugsorganisation, som støtter nogle af Folketingets partier økonomisk, da de mener, at de kæmper for samme sag. I Danmark skal det offentliggøres, hvis et parti modtager mere end 20.000 kr. I privat partistøtte fra den samme bidragsyder. I dag er der dog flere virksomheder, der går sammen med grupper med mystiske navne, og så giver de penge gennem de grupper til politikerne. På den måde forbliver det hemmeligt for offentligheden, hvilke virksomheder det er, der har givet politikerne penge. Der er altså mange former for lobbyisme, og mens nogle typer kan give politikerne samfundsvigtig information og viden, så kan andre påvirke politikerne udenom vælgerskaren, og dermed modarbejde et af de grundlæggende demokratiske principper.